Der findes en ret fiks ting i skak, som hedder kvalt mat. For at lave en kvalt mat, så skal man bruge en dronning og en springer. Sort har en rokadestilling, som ser rimelig sikker ud. Sort mangler dog en bonde på f7. Og det er faktisk lige det, som gør, at kongestillingen ikke er sikker nok her. Hvid starter med at give en skak af dronningen. Sort har to muligheder. Han kan gå ind i hjørnet med kongen, eller han kan sætte tårnen imellem. Det dårligste er at sætte tårnen imellem. Hvid kan slå tårnen med dronningen. Dronningen er dækket af springeren, så kongen er nødt til at gå ind i hjørnet. Og så kan hvid sætte dronningen herned på f8, skakmat. Vi sætter lige brikkerne tilbage igen. Så i stedet for at sætte tårnen imellem, så går kongen ind i hjørnet. Hvid fortsætter med at give en springerskak på f7. Nu kan kongen godt gå tilbage på g8, fordi springeren spærrer for dronningen. Sort kan også slå springeren. Det er det dårligste. Ikke fordi at dronningen kan slå tårnet, men fordi at dronningen kan give skak i bunden. Sort har kun én mulighed at sætte tårnen imellem. Og den slår hvid så med dronningen, og så er det skakmat igen. Vi sætter lige brikkerne tilbage. Hvid har lige givet en springerskak her, og det var altså dårligt at slå med tårnet. Så sort flytter kongen hen på g8. Nu kommer hvid videre ved hjælp af en dobbeltskak. En dobbeltskak, så er der to brikker, der giver skak. Springeren giver skak, og dronningen giver skak. Den eneste måde at parere en dobbeltskak på, det er ved at flytte kongen. Så den må ind i hjørnet igen. Nu kan det være lidt svært at se, hvordan man kommer videre. Men hvid spiller simpelthen dronningen til g8 med skak. Det er dronningoffer. Sort kan ikke slå med kongen, fordi dronningen er dækket af springeren. Men sort kan slå med tårnet. Og nu kan man se, at springeren rigtig kommer til sin ret. Springeren flytter til f7 med skak, og det er mat, fordi alle sort konges flugtfelter er dækket af dens egen brikker, de to bønder her og tårnet. Det er derfor, den hedder kvalt mat.